Holger, hvilken betydning tror du, at det kan få, det her med, at selvstyreloven nu er vedtaget for forholdet mellem Danmark og Grønland fremover? Jamen, det er jo en meget stor dag i dag, synes jeg, at man nu har fået vedtaget selvstyreloven, og at Grønland går ind i en ny tid, kan man sige, i forhold til Danmark. Jeg tror, det får stor betydning. Jeg ved ikke, om hvor mange år der går, før Grønland bliver rigtig selvstændig, men at Grønland bliver det på et tidspunkt, det er jeg ikke i tvivl om. Det er jo vigtigt, at økonomien følger med, at erhvervsudviklingen følger med, at demokratiet følger med. Men jeg mener, at det her det er et skridt i retning af egentlig selvstændighed for Grønland. Fordi selvfølgelig skal grønlænderne, ligesom alle andre folk i denne her verden, have deres selvstændige stat. Og det får Grønland også på et tidspunkt. Hvad synes du om Juliannes bemærkning om, at nu skulle den danske regering og den grønlandske selvstyre, at de skulle nu sammen gå til FN og melde, at de havde at Grønland var et folkeretsligt subjekt? Jamen, det synes jeg er en meget vigtig diskussion, og der mener jeg bestemt, at den danske regering bør tage det alvorligt. Det betyder meget for det grønlandske folk, hvis man bliver betragtet som et folk, som et folkeretsligt subjekt, som man siger det på juridisk sprog. Og det skal man tage alvorligt fra dansk side. Og derfor synes jeg, det var et meget godt forslag, du kom med, og det synes jeg, man skal arbejde videre med. Tak skal du have. Det er orden. Ja.